Vi er i 1625. Hos den velhavende købmand er julebordet netop dækket. Oprindeligt var julen en lysfest, som vikingerne flyttede fra januar til december. Men her, midt i renæssancen, er det julens kristne budskab, der er i centrum. Christian IV's pragtbibel er slået op på juleevangeliet, naturligvis. Ja, selv den obligatoriske forret, risengrød, har et kristent islet her, tre generationer efter reformationen. Man starter med risengrød. Ganske traditionelt lavet risengrød, men det man gjorde, det var, at man lige ridsede et kors i den, og så kom man smørklædt i. Og så gik de ellers derudad omkring sulebordet med grøn langkål, pølser ad libitum, brød, skinke, æbleskiver og masser af øl. Gaverne, ja, de var skam også med ved bordet. Derover ligger der en sølvske, som sikkert er beregnet til husets frue, og nogle sølvmønter, som lurer mig, om ikke børnene og tjenestekalene har fået en sølvmønt i julegave. Og det var altså kun husfaren, der uddelte gaver. Men hvad i alverden laver al den halm i den fine julestue? Man havde den tradition, at hele husstanden, inklusive tjenestepiger og tjenestefolk, tilbragte julenat i halmen. Man sov simpelthen herinde. Præsterskabet var meget imod det her fællesleje, fordi du kan godt forestille dig, hvad der kan ske, når nu kal og pige ligger ude i den mørkeste krog, at der kan opstå særdeles jordiske lyster i dette frugtbarhedens halm. Og dermed har Jens Ingvardsen faktisk fået introduceret tre af de vigtigste ingredienser i julen lige siden. Eddegildet, gaveræset og altså ikke mindst kødets lyst. Ludvig Holberg, en julestue, skrevet 1724. Gid jeg havde en daler for hver piges jomfrudom, der er gået af staben ved sådanne lejligheder. De lejligheder, Holberg her omtaler, er de såkaldte julestuer, der mellem 1660 og 1750 var på allerhøjeste måde i by og på land. I julestuerne gik det helt anderledes for sig end i det pæne borgerlige julehjem her, fra 1723. Julestue var en form for fælles gilder, som min familie holdt og inviterede nabofamilier med. Og så festede man rent usagt løs. Og det blev man ved med til Helligtre Konger 6. januar. Og festerne foregik på den måde, at man mødtes hos mig et par aftener på nætter. Turede man videre til næste og var der på nætter. De ældre spillede kort og fyldte sig med øl. Og ungdommen, ja, de underholdt sig med juleleje, som var alt andet end uskyldige. Mange af de børneleje, vi kender i dag, Brille og Munken gik i enge, er opstået som egentlige julestueleje, og de var aldeles ikke for sarte sjæle. Et af julestuens absolutte højdepunkter var, når julebukken kom ind i stuen. Det er jo selvfølgelig en gårdskarl, der er klædt ud med et par store støvler på, et lagen omkring ryggen, og så et bukkekranie spændt fast på hovedet. Og han hoppede og sprang ind i julestuen, så børnene vinede af skræk. Hans formål til en julestue, det var, han trådte ind i stuen, og så begyndte han at fortælle løs alle de sandheder om festens deltager. Så man måske godt anede, at nu kissemissede den og den med den og den, og alt hvad man sådan gik og viskede om, bragte han til torvs. Og han fungerer egentlig som samfundets sikkerhedsventil. Og han fortalte løs, jo mere sliber, jo bedre var det. Og når han var færdig, så blev han beværtet godt med nødder og æbler og øl. Og når han havde fået rigeligt, så gik han stille ud igen af stuen. Svirgildet i julestuerne harmonerede dårligt med pietismens moral. Så julestuerne blev forbudt ved lov igen, igen og igen. Det går endda så vidt, at man overvejer at sætte præsteskabet til at fungere som en slags stikkervirksomhed, der kan få indberettet for myndighederne, der er julefrokost der, der er julefrokost der. For du siger julefrokost, og det gør jeg med vilje, fordi julestuer, kan man sige, de dør ud. Ja, men er det ikke det, der er opstået i dagens Danmark med forskellige firmaer julefrokoster? Værsgo, lille fru, så er vi hjemme. Hjemme? Jeg skal ikke en skid hjem. Jeg skal til julefrokost. Kan du forstå, det er din skvadderabe?